Velkommen her i vores lille avisbutik. Jeg håber, I alle sammen har fået noget i glasene. Ellers så min tale er ikke så lang, men I er velkommen til at forsyne jer undervejs. Jeg hedder Claus Johansen. Jeg er den helt nye dreng i klassen. Og nu, jeg ved godt, I mest er kommet for at snakke med Jesper Gisli, men nu kan han lige få lov at hvile stemmebåndene i 30 sekunder, mens jeg holder mikrofonen, og så er det hans resten af dagen. Tak, fordi I er kommet, og ikke mindst også tak for den fine velkomst, jeg har fået herop. Det er jeg virkelig glad for. Og så selvfølgelig med lidt malurt i bæret, fordi hvad skete der et par uger efter, jeg var kommet? Og jeg tænkte, hvad fanden sker der i den her kommune? Har Anders Gerner mistet grebet fuldstændigt, og byrådet? Fordi ved højlys dag var der nogen, der nakkede vores dørmåtte hernede. Og det var mig. Så har jeg lige, så tror jeg lige, vi har noget, vi skal tale om. Hvad sker der for det, Anders Gerner? Der er vidner. Ja, det er lagt. Jeg synes, det var beskidt, der kom. Det var et attentat mod avisen, jo. Ikke? Men jeg har kontakt med en krisepsykolog. Jeg kommer over det med tiden. Og måske symboliserer det faktisk meget godt, og nu bliver det lidt på den høje klinge, meget godt, hvad en avis står for, nemlig at man faktisk ikke behøver en dørmåtte. Man må gerne komme ind med lidt halv i træskoene, eller hvad man nu har. Døren er i hvert fald altid åben. Så den er åben for os alle sammen. En anden observation, som faktisk også gjorde et vist indtryk på mig, det var, hvor mange mennesker, der har en relation til den her avis. Mange læsere kommer herop glade, nogle kommer dirrende af vrede, nogle kommer, har min avis, nogle kommer. Og så er det, man edder med, at man skal passe på, fordi nogle kommer med sådan helt her, ikke? Og siger, hvad er det her for noget? Ikke? Så har de fået den sådan her i postkassen. Og så dukker man så lige bag skærmen og håber på, at Helle snupper den der sag i stedet for. Ikke? Men jeg har arbejdet på både store og små medier, men jeg har fandme aldrig, undskyld mit franske, jeg har aldrig oplevet folk have den type relation til deres lokale medie. Det gør mig glad, det gør mig ydmyg i forhold til den opgave, vi jo har her i kommunen. Det må jeg sige. Og så ved jeg selvfølgelig godt, at hvis vi nu havde 100% styr på vores distribution, så ville der måske komme et par stykker mindre. Det er en lille smertensbarn, og jeg kan ikke stå her og love, at det er væk eller løst fra i morgen eller fra på mandag, men der bliver arbejdet seriøst med det, og der er forbedringer på vej. Indtil da. Ja. Jeg har ikke sagt, hvornår vi er på vej. Men vi vil jo rigtig gerne have, at avisen kommer ud. Annoncørerne vil gerne have, min kollega i salgsafdelingen vil rigtig gerne have, den kommer. Alle vil gerne have, at den kommer ud. Ikke? Så jeg vil gerne bede om forladelse indtil da, i hvert fald. Jeg vil også gerne bede om forladelse på en anden måde, nemlig at jeg jo er fuldstændig ny i butikken og i trafikken. Jeg kan sgu dårligt finde rundt her i Gribskov, og jeg kan i hvert fald ikke alle jeres navne her endnu. Klokken 17 kan jeg, tror jeg. Måske på nær en enkelt, men... Men heldigvis så er der et par i butikken, som jeg ved ikke, om I kender dem eller har mødt dem og hilst på dem, men som har bedre styr på både kommunen og på avisen. Vær glad for, at det ikke er mig. I skal være glad for, at det ikke er mig, der skal lave den her avis, eller alene i hvert fald. Jeppe Helkov og Jens Berg Thomsen. Hvor er de to afkaldte? De står derovre. Ja. Og så er der jo nogen, der er mindst lige så vigtige. Nemlig Helle. Per Majgaard, som jeg ikke kan finde. Han er så lille. Og Pia Bo. De er meget, meget vigtige også. For det er jo dem, der styrer annoncerne. Og dermed sørger for, at jeg kan få noget løn. Og så... Et godt spørgsmål måske, kommer vi til at lave ugeposten om for nu af? Ja og nej. Men sandsynligvis, ikke fordi der er noget i vejen, overhovedet ikke, med Jesper Gisli og de to andre afkaldtes arbejde, som I overhovedet ikke. Men det vil være mærkeligt og en fejl, hvis ikke vi løbende udvikler og fornyer avisen. Så ja, I vil se nogle forandringer hen ad vejen. Men vi kommer til at lave god, kærlig og kritisk journalistik i næste uge. God journalistik betyder ikke negativ journalistik.
men det betyder kritisk lys på tingene, når det vel at mærke er nødvendigt. Som udgangspunkt vil vi selvfølgelig hellere lys på ting, der fungerer, end ting, der ikke fungerer. Et modeord i vores branche i øjeblikket er konstruktiv journalistik, og det er, ja, det er sådan lidt et modeord bare. Fordi i min verden er det egentlig bare sund fornuft, nemlig at når man peger på et problem, så peger man selvfølgelig også, i hvert fald ideelt, også på en mulig løsning, eller en vej hen til en løsning. Og det vil vi rigtig gerne også gøre her på avisen. Så for at sige det kort, og nu stopper jeg lige om en sekund, vi er en del af samfundet her, og vi vil rigtig gerne se Gribskov udvikle sig. Men først og sidst, ja, så er vi også journalister. Og hvis det betyder, at nogen en sjældent gang måske bliver sure på os, ja, så må det være sådan. Altså, men bemærk nu, at jeg sagde kærligt før kritisk, før I begynder at få konspiratoriske tanker eller noget andet. Som udgangspunkt vil vi som sagt, nej, nu begynder jeg igen til mig selv. Så nu tror jeg bare, at jeg stopper og siger skål lige om en sekund. Prøv at høre, noget af det allervigtigste, det er, at vores mail hele tiden er åben, vores telefon, vores Facebook. Vi kan ikke lave den her avis uden jer, så vi vil rigtig, rigtig gerne række ud og have kontakt med jer alle sammen. Kom, når I er sure og kede af det, men allermest selvfølgelig, når I er glade for et eller andet. Og døren er også åben, med eller uden dørmøjde. Skål. Skål. Skål.